Her er cellen i gang med sine vante processer, og det er også fasen mellem delinger. Her er kromosomerne ikke synlige, og det kaldes altså interfasen. Det er profasen. Her ser vi centriolerne, og det er ATN-trådene. Og ved replikation af DNA'et blev det kopieret, og kromosomerne er blevet forbundet via centromerne, som vi ser her i midten. Vi kan se kromosomernes form, da de er blevet kompakte. Kernemembranen er her ved at forsvinde. Dette er metafasen, også kaldt mitosens midterfase. Kromosomerne, som vi kan se, har nu lagt sig parvist i cellens midte. Dette er anafase. ATN-trådene er her sat sig fast på centromerne og trukket dobbeltkromosomerne fra hinanden, så vi nu har det, man både kan kalde for kromatider og enkeltkromosomer tilbage. Vi kan se, at kromatiderne er kommet ud i cellens sider. Vi er nu i telofasen. Her bliver cytoplasmaet delt, og membranen snøres ind. Der bliver dannet 2 nye kernemembraner, og nu er cellen klar til helt at blive delt. Nu er vi i interfasen med de 2 nye datterceller. Vi er nu i profase 1 i meiosen. DNA'et er blevet kopieret ved replikation. De hænger sammen ved hjælp af centromerne, som i mitosen. Dog sker der her en overkrydsning fra den ene til det andet dobbeltkromosom, hvorved de bytter DNA. Kernemembranen opløses. Dette er metafase 1. Kromosomerne ligger så parvist over for hinanden på cellens midterplan. Her i anafase 1 er dobbeltkromosomerne blevet delt og trukket fra hinanden ved at ATN-tråden de trækker i centromerne. Antallet af kromosomer halveres herved. Dette er telofase 1. Cytoplasmaet deles, og membranen indsnøres. Sådan deles cellen i 2 celler med forskelligt DNA. Dette er metafase 2. Dobbeltkromosomerne ligger sig på midten i de 2 nye celler. I anafase 2 bliver dobbeltkromosomerne splittet til kromatider i de 2 nye celler, ved at ATN-trådene de trækker i centromerne. Dette er telofase 2. Cytoplasmaet deles, membranen indsnøres, og nu har vi 4 forskellige kønsceller, som er klar til at befrugte. Vores 4 nye celler har alle en kernemembran.